Hej så alle sammen. I dag vil jeg gerne lave et review på de her sådan baby lips. Alle køber dem. Lige nu er de meget billige i Matas, 30 kroner. Og jeg tænkte nu, når alle render rundt og køber dem og siger, åh, det er det bedste, det er det bedste. Jeg er normalt ikke til læbemad, så jeg tænkte, det skulle prøves, når alle siger, det er så vildt godt. Og jeg er faktisk blevet ret forelsket i dem, fordi jeg har købt dem her i går. Og jeg har faktisk brugt ret meget af den her allerede. Det er den, jeg er på. Den er pink, og den hedder Pink Punch. Og den er virkelig, virkelig lækker. Den har bare sådan en virkelig sød farve, og den smager ikke af noget. Hvilket jeg meget godt kan lide. Jeg havde det der med, så render rundt og smager noget, men den dufter godt. Og den føles ikke sådan klistret på læberne, og den føles heller ikke sådan som om, at du har ikke tørre læber. Den er faktisk virkelig god. Og altså, hvis jeg skulle ud og købe en læbemad igen, nu har jeg jo lige købt 2, og jeg bruger ikke læbemad normalt. Men de er virkelig gode. Ja. Jeg skulle købe læbemad, var det helt klart dem her. Jeg har også en i jeres læbemad, og jeg synes, den er meget fin. Men jeg synes faktisk, man får nærmest tørre læber af den, og den bliver sådan helt, sådan, den konsistens, den bliver sådan melet, eller sådan noget. Det synes jeg ikke er ret lækkert, når jeg skal rende rundt og have det på mine læber. Men de er super fede, og nogle rigtig lækre farver. Den anden jeg købte, det var den her Peach Kiss. Super sød, den er sådan lidt glitret, og den er, ja, den giver egentlig bare lidt shine til læberne, og den er bare så lækker. Så i hvert fald de her 2 er jeg helt vildt glad for. Jeg har brugt penge på. Det ville være, hvis folk spurgte, hvilken læbemad de skulle gå ud og købe, så ville jeg helt klart foretrække, at de købte dem her. Jeg har jo også, altså, Vaseline er også altid godt. Det er den billigste læbemad, du finder, og den er super god. Den der klog Vaseline, som alle burde have. Men de her er super, super gode. Så jeg vil råde folk til at gå og købe dem. Det er sådan det, jeg vil sige for i dag. I må have det rigtig godt, til vi ses næste gang. Og klik like, subscribe og smid en kommentar ned i feltet. Så ses vi igen. Hej!